fået en ny cykel? Nej, det har jeg godt nok ikke. Nu skal du høre. Jamen, kan du huske, at vi var til kirke søndags? Og så fortalte du om, at vi skal være god mod andre. Ja. Det koster noget at gøre noget for andre mennesker. Men den, der kun lever for sig selv, bliver et fattigt menneske. Det mest rige menneske i verdenshistorien, det tror jeg var Jesus. Han havde himlen, men han gav sit liv som en gave for mennesker. Og den dag i dag sender hans gode gerninger chokbølger af kærlighed ind i vores tid. Tag imod hans kærlighed og gør noget godt for et andet menneske. Det at gøre godt er ligesom en influenza, som det aldrig helt er lykkedes at finde en vaccine imod. Det spreder ringe i vandet, og inden du ved af det, er verden måske blevet et lille smule bedre sted at leve. Gør overraskende gode gerninger til en livsstil. Du vil aldrig fortryde det. Hej, har du en pumpe? Nej, jeg har ikke en pumpe lige på mig. Men jeg bor lige derovre, så jeg kunne gå over og hente en pumpe. Jeg har lidt travlt, så måske kan jeg låne din cykel, og så til i morgen. Gør overraskende gode gerninger til en livsstil. Jo, det kunne du godt. Jeg kunne... Hvornår vil du så være her? Klokken 10 måske. Okay, det kan jeg jo godt sige. Nå, men så ses vi i morgen klokken 10. Det gør vi helt bestemt. Det er ordentligt. Ha' en god dag, du. Tak lige måde. Fjols. Ja, nu står jeg så her, og jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg ved ikke, om jeg får min cykel igen. Så. Okay, ved du hvad, jeg skal nok bede for dig, at du kan få en anden cykel. Skal vi sige det? Tusind tak. Så lidt. Jeg vil hellere køre hjem nu. Ja, kør forsigtigt. Jo, tak. Godt, Hej. hej. Nej! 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 Hvorfor gør du det?